kommer herned. Og så ved I godt, I skal løbe den bagefter. Nej tak. Hvad skal vi? Ja, det vil jeg gerne. Du var sej. Skal vi ikke gøre det? Du var sej, Jenny. Så gør vi det. Julemand, han har ikke hørt, man ikke må snakke med sin hest, mens hun rider, hva'? Hvad? Julemand, han har ikke hørt, man ikke snakke med hesten, mens hun rider. Det er så mange julemandsstemme, den er ikke helt gået i overgang.